Hvad fanden, den opdager sgu. Hej. Hej. Kom mig. Sådan der. Velkommen til min fødselsdagsfest. Ham der hedder Anders, han er sådan lidt... skal lige have en rundvisning. Jeg burde have briller på. Det der, det er Rikke. Nå ja. Bregne hedder han. Lærer. Herr Madsen. Eller han hedder Madsen. Og så er det Morten der. Og så er der Guitarhero der, de spiller guitar. Nadja. Ham der. En anden. Dig der og Mogens. Nej, jeg hedder Martin. Langbær. Martin. Det var Mads det der, og så er det Kim det der. Er der nogen af jer, der har noget voks med? Jeg har noget voks, men det er sådan noget... Det ligger hjemme. Det er nok lidt kortere hår.